Hey YouTube, nu vil jeg se om jeg kan spise alt det her. Det er glasur. Chokolade. Chokoladeglasur. Med kakao. Det kan jeg godt lide. PS. Lige tog det her bare. Det er mit fødselsdag. Det er ret ulækkert. Jeg får selv kvalm med det. Ja. Pres. Og ned. Vi kan ikke se, hvor det Nu. Er der ikke gået hul? Jo. Hvor? Det rører din tand. Du skal lige tikke det der. Jeg skal også lige have noget mælk. Delicate. Så har jeg lige hul med. PS. Det er min lækre kage. Klar. Og op på tanden. Delicate. Bolognese. Vores køleskab. Lækker biskner. Skumælk. Er I klar? Det er hver gang jeg spiser chokolade, så tager jeg også mælk. Hey, det er min. Wow, shit. Hvad sker der? Hvad skete der der? Posen var lidt over. Ej, for fanden. Nu smelter det jo. Det er jo... Ej, det var ikke godt, det der. Hvorfor? Det er jo... Jeg drikker igen. Brændt plastik. Det er ikke godt. Kan det brænde? Ja. Hvordan det så? Det hedder jo brændt plastik, så... Nå, så skal jeg i gang igen. Det stinker. Ja. Jeg fik en masse. Jeg fatter ikke. Jeg fatter ikke, at du kan lide det her. Jeg tager en lækker rolle. Hallo, det er chokolade. Er det dig? Kan jeg lide den? Kan du ikke lide lækker rolle? Det er Salvi. hallo, du skal filme mig. Det gør jeg også. Jeg kan desværre ikke mere. Ses til den næste video. Ses YouTube.